køre. Banandyr og æggedyr. Den er lige med 13, 41 og 15. Ja, det skal være en til at komme op og løse. Det er ikke så svært, men det er sgu heller ikke nemt, vil jeg sige. Ja, hvem vælger sig frivilligt? Der er kun en i klassen, så det må blive dig. Kom herop, min lille sukkerrumpe. Undskyld, dig der. Dig med den flotte hat. Ole, kan du så høre mig? Kig op. Du skal lave lektier. Nå, lille Ole. Er du klar til at løse ligninger, hva? Ja, det er du sikkert ikke. Det er jeg sgu heller ikke. Jeg slår dig ihjel, tror jeg nu. Det tror jeg sgu, jeg gør.